Den franske revolution er en betegnelse for en periode med politiske omvæltninger, som fandt sted i Frankrig 1789-99. Den udviklede sig desuden til en generel europæisk konflikt, hvis udløber varede til 1815. Det startede den 17. juni 1789, da borgmesterskabets repræsentanter ved Stænderforsamlingen erklærede sig for nationalforsamlingen. Den 14. juli udbrød oprør med stormen på og erobringen af Bastillen. Har du nogle spørgsmål? Hvad ledte op til den franske revolution? Økonomisk krise og politiske idéer. Hvad skete der i den franske revolution? Frankrig erklærede krig mod Østrig og Preussen. Centrale personer i den franske revolution. Den franske finansminister Jacques Necker, Charles Alexandre de Calonne, Ludvig den 16. Hvad ændrer revolutionen? I anden halvdel af 1700-tallet blev den franske stats finansielle forhold stadig værre, især på grund af deltagelsen i den amerikanske revolution, som den franske finansminister havde finansieret ved lån. Hans efterfølger Charles Alexandre de Calonne fremlagde i 1786 en omfattende økonomisk reformplan, der skulle iværksætte for at undgå statsbank. At den kongelige lovgivning kun var gyldig, hvis den var godkendt af dem. Ludvig den 16. opløste parlamentet, men blev nødt til at indkalde generalstævnerne til møde i Versailles den 5. i 5. 1789.